Vi har leveret kvalitetsløsninger til byggeriet i generationer. Det startede med et produkt og en ambition. Det skulle være lettere at gøre det rigtigt for dem, der bygger. I dag er vi vokset. Sortimentet er større. Teknologien er blevet mere avanceret. Men én ting har aldrig ændret sig. Det er vores fokus på kvalitet. Kvalitet er ikke bare noget, vi siger. Det er noget, vi skaber sammen. LIP har stærke værdier. Vi kalder det de 3 P'er. People, Passion og Partnership. Det starter med mennesker. Dygtige kollegaer, der brænder for det, de laver, og som hver dag gør sig umage for at levere det bedste. Det handler om passion, om stoltheden ved at skabe produkter, der virker i praksis, og som gør en forskel for dem, der bruger dem. Og det handler om partnerskaber. Fordi vi ved, at stærke relationer, både internt og eksternt, er nøglen til at skabe løsninger, der holder. I vores produktion går kvalitet og effektivitet hånd i hånd. Vi har automatiseret processer og robotteknologi, der sikrer ensartethed og aflaster vores kollegaer i produktionen og på lageret. Men det er stadigvæk mennesker, der gør forskellen. Eksperter på hver station, der sikrer, at alt spiller fra første blanding til færdig produkt. Vi er også fokuseret på miljøet. Vores fabrik drives af vindenergi, og vi genanvender både støv og spildevand for produktionen. Vi arbejder med biobaserede materialer, lavemissionsprodukter og naturlige råvarer, uden at gå på kompromis med kvaliteten. Mange af vores produkter er EC+ certificeret, og vi har produktspecifikke EPD'er. Det betyder, at vores kunder får lavere CO2-værdi og kan dokumentere miljøpåvirkningen helt ned på råvareniveau. Vores udviklingsafdeling arbejder hver dag på at finde nye løsninger. Ikke bare i laboratoriet, men i tæt dialog med dem, der anvender vores produkter. Vi samarbejder tæt med murere og andre fagfolk, fordi deres erfaringer og behov er afgørende for, at vi kan skabe løsninger, der virker i praksis. For os er R&D ikke en særskilt afdeling. Det er en integreret del af hele virksomheden. Det er sådan, vi sikrer, at vores løsninger ikke bare følger med udviklingen, men er med til at drive den fremad. Vi ved godt, at kvalitet ikke bare handler om, hvad der står på posen. Det handler om, hvad der er inde i posen, arbejdet rundt om posen og hvem der står bag. Hos os er det mennesket, der gør forskel. Kollegaer, der kender deres håndværk, som gør sig umage hver eneste dag. Vi udvikler og producerer med omtanke for dem, der skal bruge det i virkeligheden. Vi lytter, vi lærer, vi forbedrer os hele tiden, for vi vil gerne være dem, du rækker ud til, når det skal være i orden første gang. Når der bygges på kvalitet, er vi med hele vejen.